Hej YouTube, og i dag vil jeg godt lige finde en Minecraft video. Og jeg er i gang med at lade verden her, så det er let's play. Vi sætter lige et sheet ind. Diamonds. Der kommer bonus chest on. Eller vi skal sgu være inde i en jungle. Stand trading a world. Eller ja. Så kører vi. Jeg ved, jeg filmer med I Show You demo. Og så kommer sådan noget grønt op. Og det er bare irriterende. Og jeg vil gerne have det væk, men jeg har ikke lige overskud til at købe det her filmprogram lige. Så jeg filmer sgu bare med det her normalt. Ja. Og jeg synes det er godt. Så der er ikke rigtig noget der kommer klage over. Nå. Jeg skulle lige lidt tid at starte op med at filme. Og så skulle jeg ikke starte med en jungle. Nå, fuck så ikke. Så jeg skulle lige lidt ressourcer for vores bonus chest. Godt også lige støtter. Med skræm. Lige allerførst, så tror jeg, at vi spawner på noget øernart. Der er ikke så meget landskab, så jeg vil lige starte med at hugge lidt træ her. Det er så hyggeligt. Det er min første video på YouTube, så derfor kommer det til at være Let's Play 1. Og det er jeg glad for, at nu jeg endelig har fundet filmprogram, så jeg kan komme i gang med at filme nogle YouTube-videoer, og det kommer altid til at være det her filmprogram, jeg filmer med, og det kommer altid til at være grønt, og det kommer altid til at være noget lort. Så. Men jeg vil prøve at se, om jeg ikke lige kan købe det. Hvis jeg får tid til det, så skal jeg nok købe det. Så. Jeg kommer også til at lave nogle Let's Play med en ven, der hedder Christian, og jeg kommer også til at lægge med Ticket og Hexet og alt sådan noget ud. Ticket og Hexet, ja. Og ja, bare normal Minecraft og GTA og Call of Duty. Det bliver måske lidt nederen, især i GTA, når jeg filmer, at der er det der grønne på. Det bliver det nok også i Call of Duty. Det bliver nok ikke så god grafik i Call of Duty alligevel. Men jeg prøver. Så hvad jeg får ud af det. Altså, nu her så kommer en af mine venner snart på Skype, og så skal vi lige lave en Let's Play. Og så laver vi nok en Let's Play, eller vi Let's Play og Let's Play. Jeg filmer bare noget mere Hexet, eller noget Hexet. Så. Men GTA, det kommer der ud. Grand Theft Auto, Vice City. Det er det, jeg har. Som sagt, så har jeg en lorte Mac. Og jeg har det sådan, at jeg kan lige prøve at vise jer det. Hvis den nu gider about this Mac. Men se, jeg har 1,5,8. 10,5,8. Og det er bare så irriterende, fordi så kan jeg ikke få så mange programmer. Og jeg kan ikke opdatere den, fordi det er sådan en gammel computer, den virker ikke så godt. Så. Men hvis I kan hjælpe mig med måske World of Warcraft eller LOL, hvordan jeg får fikset det, fordi det var alle sammen til den nye version, så kan det være dejligt. Og jeg har lige
længe efter et filmprogram, som kan du til min Mac, fordi de er næsten alle sammen det nyeste. Så ja. Nå, jeg slutter sgu snart episoden. Når jeg har hugget lidt træ, bygget nogle planker. Ja, vi skal også have bygget en sted. Vi skal også have et sted at bo. Jeg tænker, vi skal bo her på toppen. For lige alt det her væk. Jeg pauser lige videoen, og så får jeg lige alt det her væk, og så kommer jeg tilbage igen. Hej YouTube, så er jeg tilbage igen. Og jeg fjerner bare lige det her, og jeg har ikke brugt GM. Det gør jeg ikke. Og som I kan se, så har jeg også lige fjernet det her lag her, hvor der var noget, så jeg lige kunne komme til at bygge. Så nu begynder vi lige at indrette et sted her, hvor vi skal bo. Hvis der er nogle andre, der har det samme problem med deres Mac, ja. Eller hvis I kan lide mine videoer, like, subscribe. Det er op til jer, hvad I synes om mine videoer. Altså, jeg synes, de er gode nok selv. Og selvom jeg filmer med et lidt LORT-program, så vil jeg ikke sige, at det ikke er dårligt. Skal vi her skal vi kunne fjerne. Så når jeg lige har fjernet det her sand her, så tror jeg lige at slutte episoden og begynder at uploade den på YouTube. Og det er som sagt den første video. Og ja. Jeg er bare glad for at kunne filme. Jeg har lige nogle plans her. Men det var så det. Vi ses. YouTube. Bye bye. Nej, shit. Nå. Ja, nu ses vi.